Jeg mener ikke, at der er plads til ulven i Danmark. Vi bor forholdsvis tæt, og jeg har altså svært ved at se, at der er et eller andet område i Danmark, hvor ulven kan være, uden at det kommer til at påvirke mennesker. Og det synes jeg er problematisk. Det skal jo være sådan, at når vi færdes rundt omkring i, i landet, at vi så også kan gøre det på en tryg måde, øh, og ikke er bange for, at vi lige pludselig støder ind i en ulv. For nylig blev det bekræftet at der er født ulveunger i Danmark og siden har debatten raset. Men er ulven virkelig så farlig at vi skal være bekymrede når vi sender vores husdyr på marken eller selv går en tur i naturen? Eller er ynglende ulve i Danmark i virkeligheden en god nyhed, en kærkommen tilføjelse til biodiversiteten og det danske dyreliv? Det skal vi debattere om lidt, men lad os først lige se på ulvens historie i Danmark. Ulve blev udryddet i Danmark i 1813, og da det samme senere var ved at ske andre steder på kontinentet, så blev ulven fredet i Europa i 1992. I 2012 fandt man så en død ulv i ty. Den var vandret op gennem Jylland fra Sydtyskland, og siden er der registreret DNA-spor fra i alt fem ulve. Og så er der altså også ulven med de otte unger, der blev fotograferet ved Holstebro tidligere på måneden. I 2014 blev Miljøministeriet og Naturstyrelsens for, øh, forvaltningsplan for ulve i Danmark godkendt. Planen gav blandt andet et tilbud om tilskud til ulvehegn, hvis man har husdyr og bor i et område med risiko for ulveangreb og kompensation, hvis ens husdyr er blevet angrebet af ulve. Ifølge Miljøstyrelsen har der i 2017 været 13 dokumenterede ulveangreb på husdyr. Alle i området her. Derfor har Naturstyrelsen for første gang givet tilskud til ulvehegn. Siden ulvehegnene er blevet sat op, er der kun registreret et muligt ulveangreb ved et husdyrhold i området, hvor hegnet ikke var opsat korrekt. Men for mange vil det nok ikke være husdyrene, men risikoen for selv at møde en ulv, der vækker bekymring. Det der øh, jeg er skrækslagen over for, det er faktisk, hvis der er en eller anden børnehave, der en dag øh, er ude i en tur i, i skoven og så møder sådan en ulvekobbel. Fordi der er ingen tvivl om, at Ulven vil selvfølgelig forsvare sine unge. Altså sådan er deres natur. Ja, og nu skal vi tale noget mere om ulve, og først vil jeg lige sige, hvis der er nogen ser, der sådan lige er kommet ind nu, at uh, hold holdt op, der er sådan lidt gult i, i, studiet, og det er, fordi der er nogle tekniske problemer. Uh, Kameraerne, de, uh, jeg tror, det tekniske udtryk er, at de gainer, så de gør uh, det så lyst som muligt, men det gør altså, at vi bliver lidt mere gullige i, i, huden, end vi normalt vil være. Det klarer vi, og det lever vi med. Marie Gerding fra Enhedslisten og Claus Lind Christensen, formand for Dansk Jægerforbund. Nu skal vi tale om det her. Vi vil godt begynde med dig, Claus Lind Christensen. Er det efter dig og Dansk Jægerforbunds opfattelse, et problem, at der er ulve i Danmark? Nej, det er det ikke. Ulven er kommet til øh, af egen drift, og den er en del af den europæiske natur, og dermed også den danske natur. Så den er her nu, og det forholder vi os til via den forvaltningsplan, der er. Og når du så siger, at I forholder jer til den, så er det jo sådan lidt med, så jublende lykkelige er I så heller ikke for de udsigter, der er for det. Det er fuldstændig rigtigt. Ja. Fordi ulven er en udfordring for, Øh, landbruget, for samfundet, og så sandelig også for jægerne. Så vi ser på den, at vi skal forvalte den, som vi siger. I bruger ordet regulering. Det kan man bruge mange ord om, men det er dybest det er set, det er at have styr på bestanden. Og når du siger styr på bestanden, er det så, at at øh, der skal ikke være væsentligt flere end der er lige nu, eller hvad? Øh, du kan faktisk ikke tage tal på, men du kan sætte tal på de udfordringer, det giver. Og det er noget, vi ikke ved for nuværende, men det er noget, vi må forholde os til hen ad vejen. Og nu, og nu skal jeg jo godt lige sige, altså lige inden Marie får lov til, altså når du siger udfordringer, altså det du mener, det er problemer, ikke? Altså hvad er det for nogle problemer, du taler om? Altså for nuværende, og det er det, som forvaltningsplanen forholder sig meget klart til, det er, er problemer over for mennesker. Fordi ulve skal opføre sig som ulve, og de skal holde sig væk fra mennesker. Og så må det være. Marie Gjerne, synes du, at det er et problem, at der er ulve i Danmark, og måske kommer flere end tilfældet nu? Jeg synes, det er utrolig positivt, at ulven er vendt hjem, er vendt tilbage til dansk natur efter 200 år. Ulven er en nøgleart i vores økosystem. Den kan spille en rigtig, rigtig stor og positiv rolle. Man kalder den jo sådan en økosystemingeniør, fordi vi har set i andre lande, at når ulven er vendt tilbage, så har den faktisk skabt meget bedre betingelser for en lang række andre arter, hvad enten det er hjort, eller bæver, eller insekt, eller fugle. Så ulven Hører til i vores natur, og den har manglet i 200 år. Men selvfølgelig giver den udfordringer. Det er jo ikke en gave, der kommer helt uden udfordringer. Vi skal sørge for at sikre vores husdyr. Vi ved jo fra, fra, vores nabolande, hvor der har været rigtig, rigtig mange flere ulve, end der er i Danmark i dag, at ulven finder en under 1 procent, risikerer den at skulle finde hos landmænd, fordi den finder over 99 procent ude i naturen. Men vi ved også, at vi kan sikre husdyrene med ulvesikre hegn. Har vi en forflok, ved vi, at sætter vi nogle bestemte hunde ind, så kommer ulven ikke ind i den indhegning. Så vi ved, hvad der er, der skal til. Og der, hvor der kommer angreb, det er jo det, der, som der sker i Danmark nu, at ulven kommer Uden at man har sikret sig. Så jeg synes, det haster med at få sikret dansk landbrug, og det er det, vi skal koncentrere os om. Ulven er ikke farlige for mennesker, og jeg synes, det er så ærgerligt den kampagne, som Landbrug og Fødevare har kørt. En fuldstændig uanstændig og skrubbeløs kampagne, hvor man skaber frygt i den danske befolkning for at fremme sine egne politiske mål om at få ulven udryddet. Men Marie altså Landbrug, og vi vil gerne have haft dem her i aften, og de vil også gerne have været her, Landbrug og Fødevare, men det var midt i juli, det kunne simpelthen ikke lade sig gøre, og, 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 sådan, og sådan kan det gå. Landbrug har vel ret beset et argument, når de siger, at det her det, øh, øh, det, sætter vores, vores dyr i, øh, i fare. Fårene og lammene, og det stresser køerne. det, altså, der, der, er en masse problemer for landmændene, som du som hovedstadspolitiker måske ikke sådan lige er ops Jeg er landbrugsordfører, og landbrugets ved og vel, og især økologerne, der har deres dyr udenfor, ligger mig utrolig meget på sinde. Men jeg ved, og det er jo også det, eksperterne siger, vi kan sikre vores husdyr med ulvesikre hegn. Vi kan sikre forflokkene. Vi har lavet en ordning, som vi bakker hele hjertet op om, hvor vi giver tilskud netop til de her hegn, hvor vi giver kompensation til de landmænd, som alligevel bliver ramt af et ulveangreb. Det er Landbrug Fødevare gør, og som er under al kritik, det er, at de forsøger at skræmme befolkningen. Men landbrug. For... Undskyld. undskyld landbrug. Altså det, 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 altså det er jo ikke, fordi de synes, at de ikke har andre at lave sådan noget. At de siger, at det her med ulve det er altså et problem for os. Altså, de siger det jo, fordi at de kan se, at det her det kan, det er et problem, og det kan blive et større problem. Altså Ellers altså, giver det jo ingen mening. Jamen helt ærligt. Det giver ingen mening. Fordi det er et problem vi kan løse, og det er et problem, vi skal løse, om som vi politisk skal tage hånd om. Vi skal ikke fare ud, som Pia Adelsten gør i det indslag, I har vist, og lade os som om, at ulven er farlig for mennesker, at ulven kan finde på at angribe mennesker. Man skal ikke gøre, som Landbrug Fødevare gør, og siger, at ulven truer vores mulighed for at udnytte naturen rekreativt, fordi det er noget forfærdeligt sludder. Vi skal holde tingene adskilt. Ulven kan angribe, angribe husdyr, hvis vi ikke passer ordentligt på dem. Det skal vi tage hånd om. Ulven er ikke farlig for Cla mennesker. Claus Kristensen, jeg godt tænke mig at høre dig altså som jæger, som foran for den jægerforbund. Altså, du, øh, altså, I lever jo i og med naturen. Det er en del af kan man sige, jægerkulturen. Øh, opfatter du ulven som farlig? Nej, på, på ingen måde. Jeg kan fortælle dig, at skulle jeg ikke have været her i aften, skulle jeg faktisk have sovet øh, lige på kanten af Nationalparken i en shelter i Thy. Øh, der er så ikke, ikke nogle ulve lige nu, men det kunne der have været, og det havde jeg ikke haft et problem med overhovedet. Så, så det har været helt fint. Men, men grundlæggende nej, jeg har ikke et problem med dem på den måde. Men vi er bare nødt til at forholde os til det. Og det er vi nødt til at tænke langt frem i tiden på, hvad der, der sker. For der sker en udvikling, og den skal ikke løbe fra os. Vi har en glimrende plan for nuværende, og den kan, holde, den kan vi arbejde med, og den kan vi løse de problemer der. Men der kommer også en dag i morgen, som vi er nødt til at forholde os skarpt til. Jeg vil godt lige have, I begge to lige bliver siddende her i, et tusmørket, fordi så vil jeg lige øh, tage over til vores studie i Holstebro, hvor du, Jonna øh, Øjgaard, sidder. Du er miljøjournalist og forfatter og har skrevet om ulve, der er også i romanform. Det var så om de svenske ulve i Lapland. Og så opholder du det, ved jeg, også ofte i netop nogle af de skove, hvor de danske ulve er. Jeg kunne godt tænke mig at spørge sådan indlændingsvis, har, har du set spor efter dem? Ja, det har jeg. I februar i år, der fandt jeg en ulvelort, som blev sendt til DNA-undersøgelse af den gruppe i Ringkøbingen, der holder øje med ulvene for forskerne ved Aarhus Universitet. Og i januar så jeg spor efter dem i sne, da vi havde sne i nogle dage. Og, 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 ja, og hvis jeg forstår dig ret, så altså, du er du heller ikke spor bange for ulve? Overhovedet ikke. Jeg vandrer meget ofte i det område, hvor ulveparet med de otte valper lever. Og det har gjort i overvis altid alene. Og øh, jeg er overhovedet ikke bange for dem. Jeg ved, de ikke er farlige for mennesker. Det har forskere jo bevist ved litteraturstudier, at øh, det, det er ekstremt sjældent, at ulve angriber mennesker. Men, men, men det at det er ekstremt sjældent, kan man jo alligevel godt sige at at der er en sådan, kan man sige, have en psykologisk frygt. Det er et stort dyr, det er et vildt dyr og, øh, og når det har unger så har man jo sådan en eller anden idé om hvor uh her, -huh -huh, så skal man ikke komme alt for tæt på. At det har jeg godt hørt at Pia Adelsten har sagt i debatten at at når de har unger så er de sikkert aggressive, men der findes altså meget bekendt ingen som helst dokumentation for at ulve de er særligt aggressive, når de har unger. Det ved man om bjørne, men, men ulve kender man ikke til, at der skulle reagere på den måde. Så, så der er ingen grund til at være bange for dem. Hvordan har du selv, hvordan har du selv fået den her interesse for ulve? Altså, når du altså, som, både som miljøjournalist og forfatter har skrevet roman om, om, om de svenske ulve i Lapland. Hvordan, hvordan er du blevet fascineret? For det må det jo næsten være af, af, af ulvene. Ja, det begyndte for over 20 år siden, da jeg var på reportagerejse i Alaska. Og der skrev jeg en artikel om ulven i Alaska og læste nogle bøger om dem og lavede nogle interviews med mennesker, der vidste en masse om dem. Og så var jeg solgt, og så har de sidste 10-15 år har jeg fulgt med i den svenske ulveforskning og, og politik. Og det er både af interesse og så som research til min roman Ulvens Blik, der altså foregår i Lapland og blandt de svenske ulve. Jørgen ja, jeg kunne godt tænke mig at spørge her til sidst, og, og, og ganske kort, men kan man sige, med, med den oplevelse, du har af det her, hvis der nu, for det bliver der diskuteret i øjeblikket, om, om vi politisk i Danmark skal forsøge at, at hoppe fra fredninger over til en eller anden form for regulering, sådan at, at, at vi ikke bare skal lade ulvene øh, gøre, som de vil. Hvad, hvad tror du så reaktionen vil blive i lande som Sverige og Tyskland, når, når de så kigger på os? Jamen, altså, vi vil blive fuldstændig til grin i resten af EU. Der er 17 EU-lande, der har ulvebestande. Seks af dem har bestande på over 1000, og 11 af dem har 400-500 ulve. Og de kan alle sammen finde ud af at leve sammen med ulve og, og lave forebyggelsesforanstaltninger. Så det kan vi selvfølgelig også, men det kræver en masse information. Uh, og der synes jeg altså, at Miljøministeriet har siddet på hænderne de sidste to år. Ifølge forvaltningsplanen, så kan de lave både pæser og workshops og den slags i de områder, hvor ulvene etablerer sig. Og det har de altså overhovedet ikke gjort. Så det synes jeg, at man kan virkelig kritiserer Miljøministeriet for, at de ikke er kommet ud af starthullerne og lave noget information. For hvis vi får gjort det, og hvis vi lærer af andre landes forebyggelsesforanstaltninger, så kan vi selvfølgelig finde ud af at leve sammen med ulvene, sådan som de andre lande gør. Jørgen Øjgaard, tak fordi du var med her til aften fra Holstebro. Og nu går vi tilbage i den dunkle belysning, og det gør vi til jer to. Og jeg vil godt tænke mig at høre, Claus Lind, hvad er det helt præcis, helt præcis, du gerne vil have, at politikere som Marie Gerding skal gøre? Det er jeg meget klar på, men jeg vil lige starte med at sige, det som Jørgen ja. siger her, det er det er for romantisk. Når jeg taler med mine kollegaer i Europa, så er det absolut ikke et billede, jeg kan genkende på nogen som helst måde. I du har lige, Sverige, undskyld, du har lige sagt, du er ikke for bange for ulve. Det er fuldstændig rigtigt, men i forhold til, at ulven ikke skaber problemer rundt omkring i Landstillene, i Sverige og Tyskland, de skaber problemer, og det er væsentlige problemer. Sverige er begyndt at tage hånd om dem nu. Tyskland, jeg var sammen med mine kollegaer i Tyskland så sent som i går i Bruxelles, jeg hører jo helt klart, der er områder i Tyskland, hvor der er væsentlige udfordringer. Og hvad er det så helt præcis, du gerne vil have, at danske politikere som regeringen skal gøre? Det vi gør nu, det er, at vi følger den plan. Men samtidig begynder vi at sætte i værk, at vi skal tale med EU-kommissionen og få flyttet, Ulven fra, fra det, der hedder bilag 4, hvor den er strengt beskyttet, over til et bilag 5, hvor den også er beskyttet, men hvor vi får nogle mere reelle forvaltningsværktøjer. Vi ved, der er langt mellem snapsene, når vi taler med EU-kommissionen. Ja, altså, når du siger forvaltningsværktøjer, så er det mulighed for at plaffe nogle af dem ned, så det bliver færre, end det ellers ville være. Ikke? Det er en mulighed for at skyde dem, ja, ja, men inden for nogle rammer, hvor vi styrer bestanden. Og Marie Gerding, du, du, må, du må jo erkende, at, at du står, om ikke alene, så er der i hvert fald en række politiske partier, også partier, der i dag har større indflydelse i dag på dansk politik end enhedslisten har, som sådan rumler lidt med, at måske skulle man kigge på det her, så man kan regulere det lidt. Jeg synes, det har været ganske absurd at betragte en højrefløj, der i de seneste par uger har løbet rundt med hovedet under armen, totalt hysteriske, uden noget, noget savligt belæg overhovedet, som taler om børnehaver, som taler om angreb på mennesker, på trods af det er fuldstændig udokumenteret, at ulven skulle true mennesker. Jeg synes, det er meget, meget tidligt at begynde at diskutere regulering af den danske ulv i, i en bestand, som stort set ikke eksisterer. I, for første gang i 200 år er der født valpe i Danmark. Der, vi, der er altså meget meget, meget langt hen til, at vi har en reel bestand, som begynder at, øh, at brede sig i den danske natur. I den forvaltningsplan, der ligger... Der står fuldstændig klart, at hvis ulven begynder at være truende at bevæge sig mod mennesker, så kan Naturstyrelsen dispensere og få den ulv skudt. For det er klart, vi skal ikke have ulve, der truer, men det gør ulve grundlæggende ikke. Så jeg synes, det vi har i dag, hvor ulven er totalt fred, det synes jeg, vi skal Verden holdfælse. er jo ikke altid rationel, Gerding. Altså nogle gange, så er der jo også, kan man, sige, sige? Så, så, agerer vi jo også på baggrund af, af nogle instinkter, en kulturarv, nogle frygt. Hvis man som børnefamilie bor tæt ved det sted, og har en børnehave tæt ved et sted, hvor der nu er født øh, otte ulvunger i nærheden af, af alle steder, ulvborger øh, øh, i, i Vestjylland, øh, så er det vel reelt en frygt, som man som politiker har pligt til at forholde sig til? Vi skal tage den frygt, der er ekstremt alvorligt, men vi skal ikke tage den alvorligt ved at bekræfte folk i en frygt, der er ubegrundet. Vi skal fortælle alle de gode historier, du, der er fra så du, vores nabolande. Når jeg vil fortælle alle de gode historier, jeg vil forklare folk, at det er fuldstændig udokumenteret, og helt uden nogen grund at være bange for ulven. Vi kan bruge naturen, som vi plejer. Vi kan gå ud og plukke svampe. Vi kan tage på sheltertur eller campingtur i naturen fuldstændig, som vi plejer, selvom der er ulve i Danmark. Vi taler bare om to ting her. Vi taler om rettidig omhu, fordi vi taler om, at hvilken situation vi har lige nu. Og den situation, den er, den er fin. Men vi ved bare, at det her det tager tid, og derfor... Og vi taler jo slet ikke om dansk bestand af ulve, det, der, det, er noget vrøvl. Fordi vi taler om en, en kombineret tysk-dansk bestand, og i 92, da vi fik Habitatdirektivet, der må vi konstatere, at direktivet er en succes. Ulvebestanden i Europa er vokset, men nu, nu er det tid for at komme videre i den jeg, debat. Jeg kan godt tænke mig at høre dig, Claus Lind, fordi det her med, at, at, at du siger, at, at jamen, det er fint med, med ulve, og det er altid sådan at Man har nogle gange indtryk af, når man taler sådan med folk i ens omgangskreds, også som er jæger, at ah, så, så, så hyggeligt synes man nu heller ikke, da jeg så på din Facebook her i aften, hvor du skrev, at du skulle i deadline og, og diskutere, om ulve skal eksistere. Der er der, så, der er der så en af dine Facebook-venner, som, som, som skrev, at nej, det skal de ikke. Og her er min udsigt, når jeg siger det. Og så havde han så et billede, hvor at, at der er sådan et gevær, der peger ud. Der er nogen, der siger, at jæger, når nogen jæger tager ud, så er det under de tre S'er. Shoot, shuffle, and shut up. Altså vi skyder, vi begraver dem, og vi holder kæft med det. Kan du genkende den reaktion i dele af dine jæveklæger? Jeg kan genkende reaktionen, at de danske jæger, det er ligesom den danske befolkning. Så der er selvfølgelig forskellige holdninger, men den med de tre, øh, tre S'er, den tager jeg selvfølgelig fuldstændig afstand fra, det er fuldstændig urimeligt. For vi har en, en lov, der skal holdes. Ingen tvivl om det. Så, så, så der er ikke noget at tale om der. Det kan jeg på ingen måde acceptere. Men de danske jæger er et spejl af den danske befolkning. Og der er selvfølgelig, vi har lov til at være uenige om, hvordan øh, vi mener om ulven. Jeg ved, hvad mit forbund mener, og det er det, jeg arbejder ud fra. Rik Jerting, super kort her til sidst. Hvad vil du gøre på det her område som politiker? Jeg vil forsøge at tale med mine kollegaer i Folketinget og få dem til at være deres opgave voksen og sørge for at fortælle de gode historier om ulven, og så at lade være med at reagere på en fuldstændig ubegrundet frygt. Ulven er totalt fredet. Vi skal beskytte vores husdyr. Det er det, der er vores opgave som politikere. Tak fordi I kom begge to.